Nej, någonstans vi. Ja, nu er det klar. Okay. Ja, velkommen til vejledningen omkring udfyldelse af ansøgningsskema til kvote 1 i Danmark. Jeg hedder Holger Arnbjerg og arbejder på Arrangør Skibsstoren, som har med vejledning til videregående uddannelser at gøre. Og nu er det så tæt på ansøgningsfristen til KOT i Danmark til videregående uddannelser der. Og fristen, den er jo altså den 5. juli kl. 12 middag. Der skal posten, der skal online, eller e-mailen skal være fremme, hvis man vil tages i betragtning til at komme ind på videregående uddannelser i Danmark efter kvote 1. Og kvote 1, det handler jo om, at man har et adgangsgivende eksamensbevis, som er adgangskravet for at komme ind til de forskellige uddannelser i Danmark. Så der er ikke normalt så mange bilag, som hvis det nu var en kvote 2, hvor der er alternative kvalifikationer, som skal dokumenteres og medsendes. Man finder ansøgningsproceduren og skemaet inde på den hjemmeside, der hedder www.optagelse.dk, og der har man så muligheden for at udfylde det online ansøgningsskemaet, hvis man har det, der hedder et dansk NemID og dermed også et dansk CPR-nummer. Det er noget af det første, man bliver spurgt om, når man klikker ind på videregående uddannelser og søger om optagelse på videregående uddannelser. Så spørger man der, har du CPR-nummer, dansk CPR-nummer? De burde i virkeligheden skrive og spørge, om man har dansk NemID, fordi det er det, der er afgørende for, om man kan lave en sådan kvote 1 ansøgning online med en såkaldt digital underskrift. Mange på Færøerne har ikke dansk NemID, men derfor kan man godt søge, og proceduren er så lidt anderledes, og det er det, jeg kort skal komme ind på her. Så når der bliver på hjemmesiden spurgt, om man har dansk CPR-nummer, så skal man sige nej, selvom man måtte have et dansk CPR-nummer, hvis man ikke har det danske NemID. Og der må man altså ikke forveksle med, at man kan have et færøsk NemID, som ikke kan bruges i Danmark, mens det omvendte er tilfældet, at et dansk NemID kan bruges i en færøsk sammenhæng. Så siger man nej til, at man har et dansk CPR-nummer, hvis man ikke har det eller et NemID. Og så opgiver man sin e-mailadresse, og der får man så sendt en kode til, som kan åbne for, at man kan komme til at lave sin ansøgning på computeren. Og så udfylder man ansøgningsskemaet der, og der er jo altså selvfølgelig nogle personlige oplysninger, som skal udfyldes der, godt og grundigt, og der skal man jo så skrive, at man er dansk statsborger. Og ellers, hvis man skriver, at man er fra Færøerne, så skal man have opholdstilladelse, fordi Færøerne står ikke registreret som en del af Danmark i den her sammenhæng. Så man skal skrive, at man er dansk statsborger, og så går tingene glat igennem. Og den færøske gymnasiale minimumsudvikling er godkendt på lige fod med danske uddannelser, og hvis der spørges om uddannelsen, hvad det er, så siger man, det er en dansk studentereksamen, eller HF, eller hvad det nu er for en gymnasial minimumsudvikling, man har fra Færøerne. Og så skal man jo altså så også skrive, hvad det er for et adgangsgrundlag, man har, og det er jo så typisk gymnasial minimumsudvikling, og den skal så dokumenteres, at man har det, og derfor skal man uploade sit eksamensbevis og lægge det ved som bilag og sætte flueben i, at det bilag skal tilknyttes den uddannelse eller de uddannelser, som man nu søger ind på.
Så det er vigtigt at få det med. Hvis man så har suppleringskurser, fordi man skal opfylde nogle specifikke krav, som man måske ikke havde i sit oprindelige eksamensbevis, jamen så skal de jo altså også med, sådan at man kan dokumentere, at man opfylder også de adgangsspecifikke krav, som der jo er til nogle uddannelser. Og hvis man så ikke havde det på sit oprindelige eksamensbevis, så er det, at man kan vedlægge sådan et suppleringskursus. Og der er det jo så sådan, at hvis man nu søger her, og at man inden fristen her 5. juli kl. 12 i Danmark ikke har alle niveauerne, så har man de allerfleste uddannelsessteder mulighed for at sommersupplere et fag, et niveau i løbet af sommeren, som man så tager eksamen i der typisk midt i august måned, og så får man, hvis ellers alt det andet er i orden, en foreløbig optagelse under forudsætning af, så at man består den suppleringsrunde, som man tager i sommerferien. Så det er sådan en mulighed for, at man søger nu her, selvom man ikke opfylder alle betingelserne. Men det kræver, at man så kan dokumentere, at man er tilmeldt sådan et sommerkursus, så der er en stor sandsynlighed for, at man kommer til at klare det. Og som sagt, så kan man, når alle andre får besked om de er optaget eller ej, forhåbentlig få besked om, at man har en foreløbig optagelse, og som så kan blive til en endelig, når man har bestået det, man nu sommersupplerer med. Så er det jo, at man kan gå ind og søge blandt de mange uddannelsesmuligheder, som er. Og der er jo sådan drop-down lister, hvor man fortæller, man kan søge på niveauer, man kan søge på regioner og byer, og der kan man så finde den uddannelse eller de uddannelser, som man nu er interesseret i. Og i Danmark kan man prioritere op til 8 uddannelser i den samme ansøgning. Og der er det utrolig vigtigt, at man jo så prioriterer først det, man allerhelst vil ind til. Fordi hvis man opfylder kravene der, jamen så kommer man ind der, og så kan det være lige meget, hvordan og man kan optages til de andre længere nede af rækken prioriterede uddannelser. Så det er altså om at tænke sig om at finde den uddannelse, man helst vil, og sætte den som sin første prioritet. Og hvis man kun vil ind et sted, jamen så kan man jo også sende en ansøgning afsted med bare én prioritet. Men altså, man må gerne søge flere og op til maksimum 8. Og det kan være 8 uddannelser af den samme karakter, 8 forskellige universiteter eller uddannelsessteder. Eller det kan være 8 uddannelser på den samme institution. Det er for så vidt underordnet. Hver uddannelse har et uddannelsesnummer og tæller som en prioritet. Og så er det jo, at man også i sin ansøgning i Danmark kan sætte kryds ved, når de spørger, om man vil være standby-søgende. Og standby er jo en slags venteliste. Og hvis man nu for eksempel har søgt ind 3 forskellige steder til 3 forskellige uddannelser, og man så sætter kryds ved standby til den første uddannelse, som man altså gerne vil ind på, eller helst vil ind på, så betyder det, at hvis man ikke kommer direkte ind, og heller ikke bliver afvist, så kan man altså blive optaget på sådan en standby-liste, en venteliste, hvor der måske er 15-20 folk, som bliver optaget der. Men det betyder, at hvis man søger og bliver optaget på en standby-liste, så bliver man ikke prøvet i sine næste prioriteter. Og det kan så betyde, at man kommer på standby-listen og ikke kommer ind i år, men omvendt så er man stensikker på at blive optaget næste år, hvis man vil ind på uddannelsen. Så derfor skal man jo tænke sig lidt om man sætter kryds ved sådan en standby-mulighed, fordi
hvis man absolut vil i gang i år, så risikerer man at havne på sådan en standby-liste, og jamen så kommer man altså ikke ind i år, selvom man måske kunne være kommet ind på nogle lavere uddannelsesprioriteter. Så man kan kun være et sted i det danske ansøgningssystem. Enten er man optaget, eller også er man på standby-listen, eller også er man afvist. Og som sagt, standby-listen, der kan man så, hvis man havner der, fordi man lige bestemt ikke kom ind direkte, så kan man få at vide i august måned, at man kan komme ind med start til september. Men hvis man ikke får den besked, så kan man altså ikke starte i år, men er sikker på at kunne starte næste år. Hvis man gerne vil i gang i år og er havnet på en standby-liste, så er der mulighed for at søge ledige pladser i august måned. Men det er måske ikke de eftertragtede uddannelser og de uddannelser, man har tanker om. Er der nogle spørgsmål her? Så vidt. Så altså standby er en ekstra mulighed, men med risiko for, at man ikke kommer ind i år. Hvis man vil optimere sine chancer, så kan man jo uden risiko sætte standby ved sit sidste uddannelsesønske. Fordi så bliver man ikke stoppet undervejs af det i sine prioriteter. Så hvis man gerne vil i gang i år, jamen så kan man altid sætte kryds ved standby-listen, uden at det generer de andre uddannelsesønsker. Det der så jo sker, når man udfylder sit ansøgningsskema videre, man har lavet sine personlige oplysninger, man har haft sit adgangsgrundlag, og man har valgt sin uddannelse, så skal man jo altså sørge for at få uploadet det bilag, som man skal bruge. Og man skal jo i det mindste bruge netop ens adgangsgivende eksamen. Det skal man sende ved som bilag og sørge for at få sat flueben eller kryds ved, at det bilag skal knyttes til de uddannelser, som man søger ind på. Hvis man ikke gør det, så er der problemer. Så husk at sætte flueben ved bilaget, som passer til de uddannelser, som det nu gør. Og der skal suppleringskurserne, når det er nødvendigt at have de adgangsspecifikke krav, som måske ikke ligger i ens eksamen, så skal de suppleringskurser også uploades og vedlægges som bilag til de uddannelser, det gælder for. Når man så er færdig med uddannelsen, færdig med at lave sin ansøgning, og man ikke har et dansk NemID, så skal man sørge for at få printet en side ud til hver af de uddannelser, som man har søgt ind på. Og der skal man så på sådan en underskriftsside, som det hedder. Der er en rigtig god vejledning til både ansøgningsmetoden med NemID, men specielt også til den uden NemID. Og den findes på forsiden af hjemmesiden optagelse.dk. Den hedder Ansøger til videregående uddannelse uden dansk CPR-nummer. Der skal man altså til sidst i det tilfælde printe en side ud, som hedder underskriftsside 2016, hvor der så står ens navn, som man jo har tastet ind under de personlige oplysninger. Der står uddannelsesstedets adresse, hvor man skal sende det til, hvis man sender det med posten, og det skal man så gøre nogle dage før fristen 5. juli. Og hvad for et uddannelsesvalg man har taget, og så er der et nummer og et ID. Sådan en underskriftsside skal man altså have printet ud til hver af sine uddannelsesønsker.
Hvis man kun har én prioritet, et ønske, jamen så er det bare én side, men hvis det er flere prioriteter, man har, så skal man altså have sådan en underskriftsside til hver af uddannelser. Og det er simpelthen fordi uddannelsesstedet skal have en underskrift, have en personlig markering, og det har man jo gennem NemID, hvis man har det, og når man ikke har det, så må man bruge sådan en underskriftsside. Denne skal så underskrives naturligvis og med dato, og så skal den enten sendes med posten til den ovenstående uddannelsessteds adresse, som står på siden, eller man kan finde inde på UG en oversigt over de e-mailadresser, hvor man kan sende sådan en underskriftsside til. Og det er jo så en fordel, så behøver man ikke at lave det så mange dage i forvejen, fordi så kan den jo altså sendes til de sider. Og den underskriftsside, den er der et link til inde i den her manual, som jeg nævnte før, ansøger til videregående uddannelser uden dansk CPR-nummer, som ser sådan ud, som man kan finde inde på optagelse.dk. Og der har hvert uddannelsessted så en e-mailadresse, som man kan sende den her underskrevne underskriftsside til, og det accepterer de altså som at være godt nok. I gamle dage skulle man sende det med posten, men det behøver man altså ikke mere. Københavns Universitet for eksempel har en e-mail, der hedder optagelse@ku.dk, og sådan har alle uddannelsesinstitutionerne altså hver deres e-mailadresse, som man så skal sende den her underskriftsside til. Hvis man ikke har brug for det, fordi man har et dansk NemID, jamen så kører det helt automatisk, helt online med sådan en kvote 1-ansøgning. Men man skal huske at have sit eksamensbevis med, fordi det er jo hele grundlaget for, at man kan komme i betragtning. Så får man jo en behandlingstid på uddannelsesstederne i juli måned, og man får besked den 30. juli, og det kan man få med posten, eller det kan stå på e-mail, og der er forskellige måder, men det bliver offentliggjort den 30. Og så er det selvfølgelig spændende at se, hvordan resultatet er blevet, og der er jo mange, der får opfyldt deres ønsker, og der er nogen, der kommer på standby-liste, og nogen bliver afvist. Der skal man så huske, at beskeden om, at man har fået tildelt en plads, jamen den skal så besvares med, at man tager imod det tilbud inden en bestemt dato, og det varierer lidt fra sted til sted, men det er altså omkring 5., 6., 7. august, og hvis man ikke tager imod det tilbud, man har fået, så må man jo svare nej, og hvis man gerne vil tage imod det, jamen så svarer man jo ja. Så er der mulighed for dem, der ikke kom ind, eller hvis man har fortrudt sit valg, at man kan søge ledige pladser i august måned fra midten af august og frem til studiestart. Og så skal der en ny ansøgning til, hvis man har lyst til det. Det er jo sådan i korte træk den procedure, som man skal gennemløbe, når man laver en kvote 1-ansøgning til Danmark gennem KUT, hvor de fleste videregående uddannelser i Danmark er tilknyttet. Det er jo ikke til at vide, hvad kvotienterne bliver i år, fordi det afhænger jo af, hvor mange ansøgere der er i forhold til de pladser, som nu er udbudt. Men man har jo haft sådan en oversigt over, hvad adgangskvotienterne var sidste år, på sådan et stykke papir, som KUT har udgivet, som hedder hovedtal 2015. Og der kan det jo variere. Der er ingen garanti for, at selvom man har det gennemsnit, som
der er oplyst her fra 15, at man så kommer ind i år. En ting, man også skal huske, det er jo, at man skal skrive det gennemsnit, som står nederst på ens eksamensbevis. Det er det, man skal skrive på ansøgningen. Og så skal man også skrive efter, hvilken karakterskala man er blevet bedømt, om det er 7-trinsskalaen eller det er 13-skalaen. Og hvis man har fået bonus A, så står det jo altså på eksamensbeviset, og det er så det gennemsnit, som står der, man skal skrive på. Der findes jo den her mulighed for, at man, hvis man starter inden for 2 år efter, at man har taget sin adgangsgivende eksamen, og det vil så i 2016 her sige, at dem, der er blevet færdige i 2014, 2015 og 2016, de får automatisk i systemet gange deres gennemsnit op med 8%, sådan at det er en klar fordel for dem, der starter inden for 2 år, at få den mulighed. Men det er noget, systemet gør, og det skal man altså ikke som ansøger bekymre sig om her, men derfor kan man jo godt regne det ud og finde ud af, hvor det er, man ligger, når man skal prøve at sammenligne med, hvad var det sidste år. Så det er noget, systemet som sagt tildeler en de bonuspoint, som man har mulighed for at få, når man starter tidligt på en uddannelse i Danmark. Nogle spørgsmål til det? Nu er der ikke så mange her i salen, og hvis der er nogen, der følger det på computeren, så er I velkommen til at ringe ind til 29 25 13, hvis I har spørgsmål eller kommentarer til det her med kvote 1-ansøgningen i Danmark. Jeg sidder her indtil klokken 6, og så kan vi få besvaret nogle konkrete spørgsmål, hvis der er nogen, der har brug for det. Jeg kan måske nævne et enkelt ting, der kunne være et oplagt spørgsmål. Det er det her, når der til visse uddannelser er adgangsspecifikke krav, og at man skal for eksempel have bestået et fag med en bestemt karakter, eller bare have bestået faget. Hvordan regner man så gennemsnittet ud af karaktererne i sådan et fag? Og der er det jo sådan, at de fleste fag har 2 karakterer, en mundtlig og en mundtlig karakter, en årskarakter og en eksamenskarakter. Men typiske A-niveau-fag, der har man 4 karakterer, både en skriftlig og en mundtlig, og så en årskarakter og en eksamenskarakter. Og der er det nogle gange, at hvis man ikke kommer op i et fag, jamen så bliver årskarakteren overført. Og så tæller den så tæller den jo dobbelt. Så hvis man har både skriftlig og mundtlig og års- og eksamenskarakter, så består gennemsnittet for det fag af de 4 karakterer, hvoraf måske årskarakteren er blevet overført til eksamenskarakter. Og for at være bestået, så er det gennemsnittet af de 2 eller 4 karakterer, der indgår i fagets gennemsnitskarakter, der er afgørende. Så man kan godt dumpe eller få under 2 efter den nye skala, og under 6 efter den gamle 13-skala, og så bestå i faget, fordi man altså i gennemsnit har 6 efter den gamle skala, eller 2 efter den nye skala. Det er en afklaring og en misforståelse, som måske nogen har haft, har i hvert fald oplevet, at man ikke var klar over, at man godt kunne bestå bare det samlede gennemsnit i faget var 6 eller 2 efter den nye skala.
Ja, og der er stadigvæk mulighed for at ringe og stille spørgsmål på 29 25 13, hvis der er nogen, der har brug for det og sidder og kigger med og gerne vil spørge noget og ikke er her. Ellers vil jeg bare repetere ansøgningsfristen, som til Danmark til kvote 1 er 5. juli kl. 12.00 middag, og man kan, hvis man har dansk NemID, sende det online, og hvis man ikke har det, så skal denne underskriftsside så enten sendes til en bestemt e-mailadresse til uddannelsesinstitutionen, eller med posten til adressen, som står på det her underskriftsblad, skema, og så skal man jo fra Færøerne huske at sende det en 3-4 dage i forvejen, for at være sikker på, at det når frem rettidigt. Og hvis der er nogen, der har brug for yderligere vejledning, så er man selvfølgelig velkommen til at kontakte mig på 29 25 13, eller skrive til ask@sato.fo. Og der findes jo altså også vejledningsmuligheder i Danmark gennem det, der hedder e-vejledning, som har åbent ekstra meget, også i den her periode til 9-10 om aftenen og i weekenderne. Der er et telefonnummer, som hedder 0045 til Danmark, og så 70 22 22 07. Og der kan man så også få vejledning uden for de normale åbningstider, både her og i Danmark. Tak for nu.